Hvor mange watt skal min strømforsyning være? Skal den være guldvurderet? Det er blot nogle af de spørgsmål, vi får. Så lad os kigge på det. Jeg er Mads Magnus fra Magnetron Academy, og jeg er her for at gøre strømforsyninger spændende. Alright, så hvad er en strømforsyning? Det giver vel egentlig lidt sig selv, men en strømforsyning er ansvarlig for at levere den korrekte strøm til dine komponenter, så der kommer liv i maskinen. Men man kan ikke bare give ens komponenter 230 volt direkte fra væggen, for en PC bruger langt lavere spændingsværdier, nemlig et sted mellem 0 og 12 volt. En strømforsyning har til opgave at lave 230 volt om til lavere værdier, som 3,3, 5 eller 12 volt. Man kalder også denne omdannelse for AC til DC. Watt er værdien, som man måler effekt ud fra, så man kan regne ud ved at gange amperen med volten. For eksempel en strømforsyning, der er vurderet til 21 ampere på 12 volt, betyder 252 watt på 12 volt. Langt de fleste komponenter bruger 12 volt i dag, så i mange tilfælde er 12 volt faktisk også den mest væsentlige værdi at kigge på, når man skal vurdere, hvorvidt en strømforsyning kan klare belastning eller ej. Men bare fordi en strømforsyning er egnet til at køre for eksempel 420 watt, betyder ikke, at den leverer 420 watt lige effektivt. 80 plus vurdering er et redskab, man bruger til at inddele forskellige strømforsyninger i kategorier, afhængig af hvor effektiv de er til at levere strøm. For eksempel 80 plus bronze. Det betyder, at den skal være 85% effektiv ved 50% belastning, som desuden er en strømforsynings mest effektive punkt. Lad os for eksempel sige, at du har en 550 watt strømforsyning, der har en 80 plus vurdering. Hvis den bruger hele sin effekt på 550 watt, vil den faktisk tage 679 watt fra væggen. Sammenlignet med en titanium-vurderet strømforsyning, som kun vil bruge 604 watt. I sidste ende er 80 plus bare en måde at vise, hvor effektiv en strømforsyning er til at omdanne strømmen. Bedre effektivitet betyder så, at du får lavere strømregninger, så det er jo fedt nok. Typisk vil kvaliteten på en strømforsyning også stige i takt med 80 plus vurdering. For hvad der i mine øjne er endnu vigtigere end strømeffektivitet, er hvor stabil strømforsyningen er. De tre hovedsagelige spændingsværdier, 3,3, 5 og 12 volt, skal holde sig på disse værdier under brug. Svingninger, som kaldes ripples, skaber ustabilitet, og for høje svingninger vil direkte ødelægge dine komponenter. Derfor er det en god idé at læse op på de ekstremt dækkende reviews, der for eksempel ligger på johnnyguru.com eller lignende. Faktisk findes der en meget dækkende database, som indeholder næsten alle strømforsyninger og dertilhørende reviews på realhardtechx.com. Bare husk, at ikke alle reviewsider er lige gode til at review, så hold dig til de anbefalede reviewsider. Men hvordan ved du, hvor meget watt din strømforsyning skal bruge? Du kan sidde og lave regnstykker selv, ud fra oplysninger, som producenterne af delene giver dig. Men du kan også bruge en easy calculator, som den der findes på autovision.com. Denne side har en basic og expert udgave, som er 100% gratis at bruge, og du kan let og hurtigt få en cirka beregning af det maksimale effekt, som din PC kommer til at bruge. I ekspertudgaven kan du få præcise tal, som fortæller dig, hvor mange ampere du vil trække på henholdsvis 3,3, 5 og 12 volt. På denne måde ved du præcis, hvor egnet en strømforsyning vil være til at trække dit system, så du fremover kan undgå at købe uegnede strømforsyninger, om de er for små eller for store. Så der er lige det sidste punkt, som er vigtigere med. Kabler. Ja, forskellige strømforsyninger kommer med forskellige antal kabler. Og hvis du for eksempel har et grafikkort, der har brug for 2 styk 8-pin PCIe kabler, er det lige meget om strømforsyninger er egnet til at klare belastning, hvis du ikke har kablerne til at overføre strøm. Nogle strømforsyninger er det man kalder modulær, hvilket betyder at kablerne kan tilsluttes efter behov. Så hvis du har nogle kabler du ikke ønsker, kan du undlade at sætte dem til. Hvad med mig? Jeg har en 550 watt strømforsyning fra Corsair, fordi jeg ved at min PC kun bruger maks 35 ampere på 12 volt, og min kan gå op til 41. Simple enough. Jeg tror det her runder meget godt i første omgang. Hvis I kan lide den her video og gerne vil se mere, så kast et like, comment eller subscribe. Indtil næste gang, GL, HF, and may the RNG be in your favor.